Nikolaj? Har du, kender du nogen, der klæder sig ud ligesom ham der, Elvis Presley? Hvad? Nej. Og det passer jo ikke, Nikolaj, for jeg ved, at jeg ved godt, du kender en eller anden, der klæder sig ud ligesom Elvis Presley. Han er Brian. Her er han Brian! Ham der, drømmer.